Grandma. You're on the wrong side. Jeg prøver bare at gå og holde til dig på. Må du smutte ud her? Ja, det gør ikke noget. Rolig. Smid bladene. Kan I lægge bladene? Så. Læg bladene. Elena. Lina, du skal lægge bladene. Det er bladene, det vil have, ikke også? Så. Ja. Sådan. Det er lige den der. Så.
Det er fordi, så du Yeah.